Jeg sagde gås. Kylling. Vi takker dig, almægtige Gud, for disse gaver, som vi skal modtage af din milde godhed. Jeg takker dig også for vores børn. Anna Katrine. Sofia Elisabeth. Leonora Christine. Valdemar Christian. Elisabeth Augusta. Frederik Christian. Christiane. Hedvig. Dorothea Elisabeth. Og Maria Katrine. Jeg beder dig også velsigne vores to dødfødte børn. Vi beder dig, at deres liv må blive lykkeligt her på jorden, såvel som i det hinsides.